Men nu skal lige at tænde os, men hey YouTube, det er noget tid siden, jeg har spillet almindelig Minecraft. Og det har jeg lige fået lyst til. Og det vi lige starter med, det er lige at dække det der af. Jeg kan også godt lige fortælle jer, at jeg har savnet lidt at spille Minecraft. Og jeg ved ikke, om lyden er for høj. Men lige inden vi stoppede, der blev ramt en creeper. Og det er jo noget fuck. Man skal lige vente sig til, at herinde, der er sgu ikke lige så mange ting. Der er ikke kov og alt sådan noget herinde, jo. Træ er sgu ikke lige det, vi har meget af. Den der vil jeg gerne have på mig stadig. Sten vil jeg også altid have på mig. Så vi skal have noget træ. Fordi den forsvinder lige nu her. Så kan vi lige få en økse mere. Så vi hugger lige alt det træ herover et æble. Sådan. The fuck. Nå, så planter vi den der, den der. Holy crap, man. Der kan nok være et creeper i gang. Jeg kan næsten ikke huske noget af alt det her. Ej, det sker bare ikke. En af de store træer. De store træer her. Fordi de laver ikke andet end at holde problemer. Den der går så helt ned i jorden. Buggy. Og den der går så også helt. Det er faktisk tre træer, der er samlet her. Fjerner lige den her. Får nemlig gå komme lidt højere op. Så er den, det var den rigtige.
så hoppar vi upp där. Hold da. Kæft, der er alt for meget varme i baggrunden lige nu, mand. Så vi lov til at se, hvor lang tid vi har optaget. Fem minutter gør. Det var sgu det. Der er bare ikke andet larm i dag, hva'? Det kan I også godt høre. Men sådan er det, når man bor inde i byen. Kom så. Det er så endnu et stort træ, det her. Er det ikke det? Stor, ikke, men... Men tre mangler vi i hvert fald ikke lige sådan. Godt, kom så. Så var det ikke bare lige de træer der? To æbler. Og vi har også mad derinde klar. Skal vi lige deroppe, ikke? Fjern lige det der. Jeg tænker ærligt talt. Jeg tænker. Nej. Så den der hele vejen over her. Og så selvfølgelig den anden side også. Fjerner vi lige det der, fordi det er ikke lige så pænt alligevel. Godt så. Og så skal vi selvfølgelig have stillet op nu. I hvert fald ikke lige der. Og det er så det her, jeg bruger de næste par afsnit på.
Boom. Og så ved jeg godt, det ser grimt ud udefra, men det skal sgu også nok ændre sig. Stik tilbage. Og bum bum. Sindssygt. Har vi egentlig ikke mere træ der? Nej. Man kunne jo være heldig. Der var vel lige ved at gå ud over kanten der, var. Så tror vi ikke, vi skal til at gøre det i den anden side der her nu. Jeg skal bare nok og som I så kan se, så er det jo ikke lige det pæneste, vel? Men det ændrer sig sgu, når vi har fået noget mere træ. Lad os se, hvor lidt træ vi egentlig har her. Man kan bare høre som vinden gå. Bare zombie i mit hus. Mums, hvor lækkert. Godt, så skal vi så ikke lige sove en gang. Bucky. Godt så. Det bliver et lort at fjerne alt det sten her nu.
tager sin tid. Men der skal jo være noget nede og noget, når man bygger tag. Men jeg vil godt lide, når det vender der på siden. Og med den fede idé, jeg lige har nu, så bliver det fedt, håber jeg faktisk slet. Ud at se lyset. Kom så. Så er vi da noget. Er det egentlig ikke? Ah, det er så også. Skal vi lige hoppe noget mere træ. Noget af det er nok vokset hurtigt, fordi der er noget, jeg lige sat for lidt tid siden det her. Lol, så er det der også lige vokset imens. Og det der. Godt, så vil vi lige håbe, at det er det nok til det sidste. Vi skal op. Så der. Ja, ja, der. Så skal vi bare lige ind i midten der. Falde ned. Ja, baby. Der er et eller andet galt med det pis der, ja. De træer her gider vi ikke have, når de er så tæt på huset. Og de skal ikke ødelægge for min udsigt ud over vandet. Lol. Ja, altså.
Åh, det var lige nok det der. Selvom vi lige skal have den sidste række der også, jamen. Sådan der. Så skulle vi faktisk gerne have nok. What the fuck var det? Sådan. Nu skal vi faktisk gerne kunne få lavet det færdigt. Og alligevel ikke egentlig. Åh, det er den der, jeg skal have fat i. Der er godt nok langt op. Jeg kan så sige, alt det der træ der, det skal faktisk ikke bruge, hvis det er rigtigt. Jeg kan prøve at vise jer, hvad jeg vil gøre, nemlig. Sådan. Nu skal vi lige have nogle flere træer her. Vi skal jo lige have lukket hele dag for hullet. Men regner nemlig med at lige få det her en tak ekstra ud. Så meget for et æble var. Saplings. Det var da lige et stort træ det der. Men jo, jeg skal have fældet alle de træer her næste episode. Fordi det, jeg så nemlig skal bruge, det er en masse sand også. Vi har 17. 26. Fordi vi skal nemlig bruge masser af glas. Mens jeg lige venter på glas, så kan jeg prøve lige at hugge nogle træer. Der begyndte det at blive mørkt lige pludselig. Hvor mange er der? En. Thank you.
Så bruger vi lige den her. Fuck, er det den edderkoppen? Så vi sover lige over natten. Hold op, dårl. Løn. Vi så har nemlig tænkt mig at sætte der. Det skal så være begge sider. Men nej, der er jo ikke nok der, jo. Jeg skal bruge 32 til værs. Mindst 32. Nej, det er sgu allerede nok det der. Det var til en side. Hold op, et stack, det var faktisk lige præcis nok. Og alligevel tænker jeg så bare lige at gøre det der. Vi ses alle sammen. Bye.